Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til Counter-Strike 2. Woo! Jeg håber allerede, I har liket videoen, fordi hvis ikke, så er nogle banditter derude. Så er nogle banditter. Hvad sker der for dem? Ingen har lyst til at være banditter. Ingen skal være god. En god dreng, en god pige, ikke? Tid rank i skolen og række hånden op. God dreng, god pige. Det er det, vi har brug for. Ikke det der banditter, der ikke liker videoerne. By the way. Er vi klar, eller hvad? Er det bare af? Er det bare af? Vi kører af. Vi kører af. De siger, at dem, der går i A-klassen, det er byens allerbedste børn. Men dem, der går i B-klassen, det er byens bedste børn. Hold nu ferie! Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om! Okay, han skulle have været død, ham der. Han skulle have været død, men altså, jeg har fået en frag. Holy hell! Jeg har fået en assist, jeg har fået frag. Jeg går i panik. Jeg skulle aldrig være løbet derude. Hvorfor kigger han hen mod spawn? Hallo? Hvor fanden bliver de af? De er stadigvæk to! Wow, der var den ene. Oh shit. Oh nej, vi taber den her, gør vi ikke det? Spawn! Kig nu spawn! Du har kigget spawn hele gamet! Jeez, vi vinder. Vi har den. Let's go! Got him. Første runde. Altså, så kender man ham. Han vinder altid første runde. Hvad med dig, du? Du kender det ikke, for du vinder ikke lige så mange første runder, som jeg gør. Men jeg har fået gang i soundboardet. Det håber jeg, I kan leve med. Okay, bro, jeg fik et headshot. Jeg fik en assist. Jeg synes, jeg gjorde min ting. Jeg synes, ligesom jeg har meldt mig ind i kampen. Så der er ikke nogen, der kan have sure miner over Journey to the Jesus. Ain't no way. Jeg gjorde det pissegodt, mand. Okay. Du flashbanger den bare helt af. Det gør du bare. Okay. Hvad? Er de rushet B? Hold kæft, den sad den der, mand. Hvor er det lækkert. Ej, okay, jeg er godt kørende. Det er to headshots, ladies and gentlemen. Jeg har kun 10 kugler i magasinet, det skal jeg lige overveje. Alright. Altså, det er jo sindssygt ulækkert, det jeg har gang i her. Og der kommer en enkelt over for B, men han er jo... Han er chanceløs. Hold nu ferie, hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert at se. Er mit webcam lidt stort, eller? Men så alligevel, jeg tænker også, I gerne vil se på mig. Det er vel derfor, du har klikket på videoen. Det er vel for hovedsageligt at se på mig. Guys, jeg er flyvende her. To headshots til mig. You gotta love it. You just gotta love it. Alright. To headshots i en runde. Nu går vi den anden vej, ser du til. Jeg hader, når folk de stopper, når man går B her. Men også, da de stopper her ved vinduerne, og så står man bare sådan og løber ind i hinanden, indtil man dør. Altså, hvad sker der? Okay, så sidste gang, der stackede de B, det giver mening, men nu har de vel våben. Hvor fanden er de nu? Åh! Han sad der med en AUG. Jeg så ham godt, men jeg skød for sent. Sådan. Har vi stadigvæk en AUG ude i køkkenet, eller hvad? Watch out. Han har brugt alle de dyre spenderpenge på den. Nej. Han har sgu samlet en AK op nu. Der var AUG'en. Han havde ikke samlet en AK op. Seriøst. Men han har ikke noget kit. Og så er det GG. Og du mister din dyre AUG. Johnny to the Jesus, gør det grumme ved dem igen. Hold kæft, mand, det er godt det her. Eller jeg gjorde sådan set ikke noget med. Hold kæft, ham der Diamond, han fik der lige nogle ansigter skrevet på listen. Hold da ferie. Okay, 3-0, og jeg tænker, at vi skal ud og kigge på A. Vi skal ud og lave noget sightseeing. Se om vi kan finde nogle ansigter, vi kan plukke af. Let's go. Vi skal have en rank i CS2, som vi stadig ikke har fået. Det er lidt skidt, men... Jeg skal nok få en rank, don't you worry. Jeg håber, det ikke bliver rushet her. Hvad så? Der var sgu da en der, var det ikke det? Jeg er ret sikker på, at der var en der.
Jesus. Nej, der er en, der er en, der er en nedenunder. Okay, han døde, han døde, han døde. Så er der en i spawn. Seriøst. Jeg står der i en evighed, og kraftedeme, når jeg lige begynder at bevæge mig, så er det, han kommer. Jeg ved, der er en i spawn. Er det ticket, det hedder, eller hvad fanden er det der? Ja da. Hvorfor er jeg så ulækker? Det er så typisk det der med, at man, man står og kigger et sted med AWP'en. Man står og holder et hjørne, ikke? Man holder en vinkel. Og så lige når man beslutter sig for. Nej, de kommer ikke der. Så popper de ud. Som trold fra en æske, mand. Men it's all good. Jeg fik ham jo alligevel, så it's all good. Jeg kan nok helst ikke be med den her AWP, men... Var det en smoke? Jeg tror, der blev smoket her fra... CT-siden. Jeg gad ellers godt lige have været ude og lave lidt larm. Måske lige prøve at gå efter et frag. Wow, vi bliver selv snipet der. Vi har ingen i midten her. Så der kunne altså så nemt være en, der prøver at løbe rundt om. Det ser udenbart ikke sådan ud, og nu bliver jeg nok nødt til at løbe hen og hjælpe. Jeg kan måske kigge lidt ud af vinduerne i... i apartments. Eller hvad det hedder. Wow, de har bomben. Det er noget rigtig skidt der. Vi har en derude. Han dør der. Bomben er plantet. De er ved at defuse den. Jeg ramte ham igennem, tror jeg. Der er en tilbage. Jeg har mig ret sikker på, at jeg har ramt igennem. Men vi får simpelthen stoppet dem i at defuse. Du har også en nade, hvis det er. Jeg får en assist der. Wow. Tager du pis på mig? Jeg ved godt, jeg spillede dårligt der, men det gjorde han kraftedme også ham der. I det mindste prøv et eller andet, i stedet for bare at stå. Han vidste jo godt, du var deroppe. Alright. Det går AWP på den igen. Jeg vil gerne lige ud og peek. Jeg spawner super godt til, til A her. A-rampen, eller hvad fanden det hedder. Jeg vil gerne lige ud og bare lige have et hurtigt peek, se om vi kan få en enkelt. Det er ligesom når man lige... Ja, man skal ikke i byen, men man skal bare lige hygge lidt. Hvor lige en enkelt. Tjekker bare lige, om der kunne være mulighed for det. Wow. Så vi har en i spawn. Der står og hygger. Vi har en, der bare står i spawn og hygger og sigter hernede. Så det er også der, jeg plejer at stå. Bum, den bliver smidt til højre for mig, det skal jeg lige huske. Holy shit, nu har vi problemer. Jeg var sikker på, at jeg ramte ham der. Det gjorde jeg så ikke. Nu begynder det der at falde fuldstændig fra hinanden. Jeg har lige smidt en AWP. Back-to-back runder, og den selvtillidsfyldte start, altså... What? It's going down. For real. Som Flowrider ville have sagt. Altså, jeg har ikke engang råd til at købe AK armor. That sucks. Jeg synes, vi skal prøve B igen. Fordi jeg har en shotgun, og jeg kan ikke rigtig... Ej, hvor jeg træt af. Back-to-back runder her, smidt af AWP'en. Det er altså ikke godt. Vi skal have et win her. Vi skal kraftedme have et win, mand. Det har jeg brug for. Han går nedenunder med Deagle. Wow. Ja, lad os prøve den. De nader for sindssygt. Jeg har så ikke så meget backup her, skal jeg huske. Han har en AK, eller han har bare en Deagle, ham der. Nice, vi får et frag ud på midten. Så er det nu. Hvor er det sindssygt. Der kommer en fra B. Der står en langt over, han piller ham med siggen. SG'en, eller hvad fanden den hedder. Jeg håber og beder til, at jeg ikke bliver pillet fra spawn her. Hvis ikke jeg gør det, så er vi i en rigtig god position. Han vælger simpelthen også lige at smide en AWP til os her. En AWP. En trykfordelings skydevåben. En skydevåben. Hvor var det henne? Var det for B? Eller hvad? Hvor fanden var det? Der er en tilbage. Var det for B? Okay, så er han saver. Han saver. Så jeg tror bare, han har gemt sig over i B et eller andet sted. Ja, GG.
Så der får vi en runde tilbage. Hvor er det lækkert. De chaser ham. Nice. Så jeg hurtigt plant og et win. Hvor er det lækkert. You gotta love it. Virkelig fed strat, vi egentlig ender med der, vi tilpasser os, fordi vi gik jo egentlig B igennem apps, eller hvad fanden det hedder deroppe, apartments. Men den fik de jo målet rigtig fint af. Og så tager vi altså røven på dem, ændrer retning og går under. Det kan jeg godt lide, at vi er adaptet. Jeg prøver igen lige se, om jeg kan være heldig her, og pille en af dem på A, og være lidt en lurendrejer. Kunne de have lidt økonomi? Og være lidt frisk på at rush med en shotgun for eksempel, eller et eller andet lækkert, I don't know. Men jeg fangede i hvert fald en af dem der. Og GG's. Really nice frag, jeg lige når at få med der. Syg nok vinkel her, at man rent faktisk kan se her. Jeg ved hvor jeg skal sigte hen, hvis de kommer der. Men jeg må nok eller nej, de går sgu under. Shit, de går under. Så bliver jeg nok nødt til at tjekke spawn. Okay. Ej, vi får godt nok røv i midten. Den er lort der. Okay, jeg kommer. Hvor bliver der skudt? Der bliver skudt med en silencer her et eller andet sted. Hvad fanden sker der? Hvor er det der sker ting? Dude. Jeg er så bange for, at de kunne finde på at løbe rundt om. Ej, der er no way, når bomben ligger her. Der er no way, de kan finde på at løbe rundt om, når bomben er her, ikke også? Fik du bomben med? Det gjorde han. Han har bomben. Han løber af. Jeg kan godt lide det. Ja, muligvis begge to på af. Hvor fanden er de? Der er tid. Jeg kan ikke gøre så meget her. Godt lavet. Ja, det er træls vi taber, men jeg skulle bare ikke smide min AVP der. Satans! Godt spillet af dem. De bare graver sig ned og spiller tid, og tiden løber ud. Og det er noget lort. Det er rigtig lort. Det skal ikke rulle. Okay. Hurtigt får lige pillet en her. Kunne de finde på at kigge her? Det kunne de sikkert nok. Hold da kæft, mand. Så er der allerede krig. Prøver vi bare at gå af herfra igen, fra midten. Altså, jeg kan godt lide det. Jeg klarer ikke. Der er en på B her. Hold da kæft. Der er en, der rykker over fra B, og han er hissy. Jeg er lige lov for. Kom så, kig igen. Du ved, vi fighter hårdt. Kig igen. Det var han så ikke interesseret i at gøre. Og nu har vi balladen. Hold kæft, de er tålmodige, mand. Det er røvirriterende, så tålmodigt det er. Tabt runde gange en milliard der. Amen. Og jeg kan godt ved, at jeg også bliver chased her. Fordi at... Ah, okay, de er kun to. Men der er en... Stadigvæk på B, ikke? Er vi ikke enige om det? Men jeg kan jo ikke... Jeg kan jo ikke komme ind efter den bump der. Jeg kan ikke komme ind på A med den her. De står bare og hygger op den A for sindssygt herinde. Det kan jeg ikke. Ain't no way. Fandens også, mand. Og han kommer igennem spawn nu.
Jeg vidste, de ville jagte mig. Okay, guys, vi skal lige... Der skal fandme gang i et eller andet her. Det er noget rigtig lort, det her. 5-4, vi er kun foran med en runde. Altså, en mere, så står det uafgjort. Vi har satme godt nok haft en sløj omgang her. Hvad fanden, hvad, altså... step nu lige op, guys. Nu gør vi et eller andet her. Altså, jeg har så lyst til at gå ud på A med den her. Jeg synes... Vi har prøvet den der midt-tunnel-strategi lidt for mange gange efter den nu. Hold op. Og det fungerer ikke. Det har vi ligesom fundet ud af, at det fungerer ikke. Okay, jeg bliver nødt. What the fuck? Okay, en lille smule weird her. Åh, der, jeg har en bag ved ham fra tunnels. Lækker. Wow. Så vi har en her, der... Så kom han endelig fra spawn. Så kom han endelig fra spawn. En mod to. Der er en fra spawn. Uh-oh. Det kunne godt være frækt, det her. Wow. Virkelig. Nu er spørgsmålet, hvor helvede er den sidste? Kæft, du skal passe på med at plante, hvis han kommer i spawn. Altså, jeg synes, vi dør så tit til det der, at man planter, og så kommer de ud fra spawn og kigger. Og jeg hader det. Man skal næsten nogle gange bare løbe ned og tjekke spawn, inden man gør det. Det er synd, for han skulle bare have spillet tid. Men igen, han kunne heller ikke vide, han kom lige der. Øvers. Han kunne også lige så godt have været i spawn. Ed og med tæt, men nu står der altså 5-5. Hvad med, at vi prøver at komme ud på A igen? Altså, det fungerer ikke, hvad end vi har gang i der. Derovre. Should we maybe try A? Jeg går, I'll go Palace and snipe one. Prøver bare at spille totalt overskudsagtigt her. Den eneste, der har mic åbenbart. Okay. Jeg tjekker lige, om der skulle komme en bad boy. Man ved aldrig. Jeg er faktisk ude. Vi har Kæmpe. Ej, hvor er det synd. Der er en mere i hul her, tror jeg. Det kan der i hvert fald komme. Men så står vi her. Der er ikke rigtig nogen shot. Det var en nade heroverfra. Den kunne altså godt. De står begge to der. Jeg har gul, han står bare. The fuck, man. Okay, de er også fire tilbage. Shit. Så er vi her igen. De kommer også bagfra. De kommer også her. Jeg skal lade os. Op ad bakke, mand. Op ad bakke. Vi startede så godt, mand. Vi kan slet ikke... Vi har ingen selvtillid til sådan at komme ind. Der er ingen af os, der tør at gøre noget. Så op ad bakke. Sidste runde. Jeg tror så bare, jeg går af. Prøver at få et eller andet til at ske her. Der var sniperen.
Nice. Så de sidste, de må, de to sidste, de kommer på. Det var... Det var sådan... Jeg ved ikke, hvor ulækkert det der. Nice lavet. Nice lavet. Den kunne jeg altså ikke clutch. Jeg havde ellers kæft, jeg havde gang i den ellers. For satan. Jesus, man. Ej, jeg havde virkelig gang i den der ellers. Jeg havde virkelig gang i den der. Ej, jeg skulle bare lige have peeket ud efter ham og så gået tilbage igen. Jeg skulle ikke have committet 100% til at prøve at skyde ham. Jeg skulle bare have ham til at stoppe med at defuse. Vende noget tid. Øv. Jeg har sådan på fornemmelsen, at de bare rusher ind B nu og boller alting. Nu må vi se. Det var noget lort. Vi startede ellers rigtig godt. Hvad fanden? Der er en B. Det er ikke nemt det her. Han er, ham der, han har ikke bomben. Hold kæft, mand. Jeg bliver bare cremet i ansigt. Ja. Det var ærgerligt. Den taber vi sgu. Det tror jeg. Vi startede rigtig stærkt, men nu kan jeg godt mærke, at det her det kommer kun til at gå én vej. Nu bliver vi fuldstændig løbet henover. Jeg har ellers et fint game. Jeg er 12-8, og det er... Altså, selvom vi lige har smidt rigtig mange runder og bare blevet fuldstændig boldet i røven, så er jeg stadigvæk 12-8. Har altså en score på plus 4. Så altså... Go, go, go. Jeg kan sagtens være med, men vi gør bare lige nogle grumme ting med vores pøllehul her, og det er jo bare noget, vi bliver nødt til at leve med. Jeg synes, jeg hørte en her. Og der er i hvert fald en her. Han prøvede simpelthen at snige bomben ind. Bomb is down B. Han prøvede lige at snige bomben ind B. Det var frækt nok. Det lykkedes ham ikke, men... Han gjorde en indsats. De fighter simpelthen bare videre derovre, for sindssygt. Ja, han kommer der fra kitchen, så... og han døde i kitchen. Den, vil jeg faktisk sige, sad den der. Jesus Christ. Right in the face. Right in the kisser. Vi for helvede, den sad den der. Nå, så fik vi den runde. Alt sammen på grund af Johnny said Jesus clutch plays over. Jeg sagde jo, jeg vidste, der var en derover. Jeg vidste, der var en. Jeg havde så ikke regnet med, at det var en, der var gået rogue, der prøvede at plant bomben. Hold op, de larmer derinde. De er stadigvæk. Nu er de trukket sig. Jeg kan høre, de hoppede der. Okay. Så de står lige her i midten. Nej, nu kom der. Nu løb de ud fra B. One is coming from B. Han larmede rigtig meget. Burde jeg ikke kunne se hans skygge her egentlig? Thanks. Counter-terrorist win.
Nå, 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 hvad sker der nu? Aldrig give op. Aldrig give op for tidligt, er det ikke det, de siger? De kloge mennesker. Hold da kæft, mand. Så er der da en runde til forskel. Det skulle gå meget godt derovre på B. Jeg går jo altid af på Mirage. Det er altid gjort. Men jeg kan huske sidst, vi optog CS-video. Der havde jeg sådan et CS-game på Mirage, hvor jeg bare følte, jeg stod og gloede. Og det er jo bare tilfældigheder, men... Jeg havde bare sådan en ting med, nej, den her gang, der går jeg fandme B. Hvordan kunne du være der? Åh, godt, jeg fik kastet den der. Sindssygt. Nej, så får vi dem fandme stoppet igen. Og bomben er nede kort her, og min dealer er kort, og... Fordi du har en normal størrelse og sådan noget. Altså, det her, det går amok. Jeg har nogle airhorns. Det er alt bliver bedre med airhorns. Altså, det går faktisk lidt små litterligt lige nu, vil jeg faktisk sige. 16-8, jeg har en KD på 2 her. Ladies and gentlemen, får ham til at stoppe der, Ilium. Det var en syg molo, jeg satte lige oven i ham der. Han kom bare hoppende ud. Og så flækker jeg ham i luften. Den er så træls, den der. Hvordan gør du den her? Shit. Er det nu? Altså, I skal være så velkommen. Men jeg står her altså. Og jeg er ikke kommet for at lege. Åh, godt lavet, godt lavet, godt lavet. 1B. Ja, det er så den sidste. Hvis vi seriøst taber den her runde, fordi jeg dør. Det er første gang, jeg er død i et godt stykke tid her, ikke også? Hvis vi taber den her runde... Okay, og det er man scout. I også døde mange gange, mand. Hvad sker der? I døde... Ej, 11 gange er ikke så meget, men 13 og 14 gange er de andre teammates døde. Jeg har 12k lige nu. Burde jeg egentlig hjælpe? Eller... Okay, der er en, der har 9k der, 3k, 8k. I har da syg øko. Økonomi. Jeg har i hvert fald nu. Burde nok lige købe et kit. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, jeg har gang i her. Yep. Burde ikke købe AVP til tilbage. Fordi at det fungerer, det vi gør her. Det fungerer fuldstændig, det vi gør her. Og jeg tror faktisk, jeg trækker mig her. Jeg kunne virkelig heller ikke forestille mig, at de kom igen. Fordi at for satan, vi har bollet dem ned på B mange gange nu. Så nu er jeg glad for, at jeg købte en AVP, for nu skal jeg ud og forsvare af. Ej... Jeg er bange for, at jeg har lavet en fejl nu. Eller hvad? Hvorfor? Det var godt nok, det var godt nok, det er godt nok, det er godt nok. Det er godt nok. Det er godt nok. Ja. Tjekker lige, om de går... De kunne faktisk også gå B herfra. Og det gør de! Hvor er det frækt, hvor er det frækt, hvor er det frækt. Spørgsmålet er, om han er løbet med ham. Ham, der står her. Wow, han vil have et double kill. Så greedy. Så greedy at være. Så greedy. Jeg har købt kit. Oh my god! Counter-terrorists win. You're a champion. Det er en af de sygeste plays, jeg nogensinde har lavet i CS. Nogensinde. Nogensinde.
Jeg pillede en, der stod bag ved mig med AWP på vej derhen, fordi han blev greedy og ville have os begge to. Så pillede jeg en igennem væggen. Og så defuse jeg med, jamen jeg ved ikke, 1 millisekund tilbage eller sådan noget. Fra at bomben den var gået af. Det var jo madness det der. Det var helt sindssygt. Det var virkelig sindssygt. Altså de er på korten, eller hvad sker der her? Ham kunne jeg nærmest ikke se ham der. Jeg kunne nærmest ikke se ham der. Jeg overvejer lidt at trække mig her. Eller i hvert fald lige positionere mig lidt om her, nemlig. Ah, men nu går det da også helt sindssygt. Det er årets kamp det her. Så bomben den er nede oppe i apps. Vi har en ude på midten. De skal ikke have lov til at tage window. Oh my god, Johnny. Og den sidste han kommer i apps. Han står bare og venter på ham. Han kunne vel aldrig finde på at komme her. Det er apps. Prøvede han lige at bruge en Zeus på ham, eller hvad? Jeg synes, jeg kan høre det der. Juf! Har jeg 24 kills, mand. Hold kæft, det går sindssygt. Ah, men jeg har da fart på her, mand. 24! Det værste var, jeg var faktisk lige ved at trykke stop med at optage. Fordi at... Jeg er også den eneste, der kun er død 9 gange. Resten er døde 13, 14, 15 gange, 16. Hvor? Hvor fanden var han? Wow. Det er fandme frækt det der. Jeg er faktisk ikke sikker på at terroristen så ham. Men han kunne egentlig godt bare sætte sig og plante bombe hvis han ville. Fordi at han stod med en AWP. Og kunne ikke bare sådan lige rush ham. Det er godt du sniger dig her. Men der er desværre stadigvæk 2. Det var godt killet, men ja, det var også. Okay. Så døde jeg sgu. 25-10, mand. Det er altså et vaskeægte game, det her. Ej, det er faktisk, det kunne faktisk godt pille ind der. Der kan sagtens stå ind i spawn og guard bomben. Der kommer løbende ned til dig lige her. Det er også lidt nederen, du ikke beholder dit våben. Men stadigvæk. Not bad, not bad, not bad. Okay, okay, okay. Er der nogen, der har brug for et drop? Anyone needs drop? No worries. Lad være med at gå ind foran, please. Lad være med at gå ind foran, lad være med at gå ind foran. Der kom tidlig flash over, ikke? Er det måske... Er det måske en lille fræk decoy? Fordi de slet ikke kommer her. Hvor er det, der bliver... Jeg vidste det! Det var derfor, jeg rejste mig. Det var fordi, jeg brød mig ikke om det her, og jeg havde bare på fornemmelsen, at der var ikke nogen, der kiggede palads. I didn't like it. Det er apps, de er igennem her, ikke?
Hvad fanden i helvede var det? Var det godt nok herfra, eller hvad? Oh my god! Væk med ham. Jeg er ikke plantet endnu. Is it B? Han smukker bomben. De smukker bomben. De er to. Please se ham. Please se ham. Please se ham. Please se ham. Jeg vidste det bare. Jeg vidste, der var en, der sad der. Amen. Jeg vidste bare, der var en, der sad tæt på kassen der. Jamen, jeg synes virkelig, jeg spiller helt sindssygt her. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg nogensinde har fået 27 i sådan en game her. Jeg synes virkelig, jeg går til den. Men det er bare ikke helt nok. Jeg har brug for mere hjælp. Igen, jeg pillede dem, der var på B. Og jeg prøvede virkelig at gøre mine ting her. For helvede. Så det er B. Mega fedt. Og jeg er den eneste tilbage. Wow. Jeg burde save der våben. Helt seriøst, der står 11-11 nu. Der står 11-11 nu, og min hold har bare ingenting. Og jeg har givet alt, hvad jeg havde i mig, drenge. Både spilmæssigt, men også økonomisk. Jeg har givet alt, jeg har i mig her, drenge. I bliver nødt til at give lidt igen nu. I bliver nødt til at give et eller andet igen nu, drenge. Lidt langt væk at skyde med en shotgun, det der. Men jeg fik den en. One apps. Kommer ind her. Jeg håber, han kommer window. Wow. Han må fandme have taget meget skade, ham der, mand. Øst. Last one inside B. Og så han står og holder bomben. Ej, hvis du dør her. Nemlig, spil tid. Kick tunnels. Good job, mate. Stærkt. Okay, så er der teknisk timeout. Det var en meget kort teknisk timeout. Der er ikke længere teknisk timeout. Jeg nåede ikke engang at sige, der var teknisk timeout, før den tekniske timeout var overstået. Jeg køber simpelthen AVP uden armor her.
Yeah, I know. Kinda nutty. But that's how it is. Kunne de finde på Storm B i en sidste desperat offensiv? Sikkert. Sikkert, hvor jeg går faktisk B. Jeg har lige tabt en runde, har måske ikke så god økonomi. Det er den muligvis sidste runde. Jeg tænker B faktisk. Jeg tænker, vi er i den her fatsvage rang, hvor ingen fatter noget. Inklusive mig selv. Nice. Og der kommer smoken. Bomben er ude på korten. Det var noget lort. Virkelig. Jamen, vi har tabt den her. Jeg kan ikke gøre noget ved det der. Jeg står med en AWP, mand. Der er ingen, der siger noget. Ikke engang det mindste. Der er ingen, der siger noget. Der er ingen, der har en mikrofon. Det eneste, jeg hører, det er, at de har plantet den på A. Det var fedt, hvis du bare lige vil ikke dø til ham der. Kills. Jeg gør virkelig, hvad jeg kan her. Er du sindssyg? Let's move out. Vi går simpelthen i overtid. Altså, jeg ved ikke engang, hvad det er, der foregår her. Tolv overtid. Guys, det her, det er for sindssygt. Det gik faktisk bedre, da jeg bare holdt B sådan permanent. Det gør, at vi skal tilbage. Må en flash? No. Små. Jo, der kom. Jeg vil bare ikke dø i palads her. Alt andet, når vi skudt fra palads, tak. Nice. Jeg brænder ham der, det skulle jeg ikke have gjort. Han kan sådan. Nice, Molo i spawn. God Molo. Min mate, han har gjort alt arbejdet her. Jeg har bare været en stor diversion. Vi får bomben her. Hvor er det ulækkert. Ej, okay. Wow. Wow. Det er jo sindssygt, det her. Tingene er ved at blive nutty her omkring. Altså, kunne vi ind med at vinde det der, man? Jesus, det er en stærk første runde, vi får der. Okay, de er stadigvæk økonomi i anden runde. Vi starter med 10.000, og de har ikke brugt så meget, så... De er stadigvæk okay økonomi her i anden runde, det ved vi. Spørgsmålet er, om de går B nu. Jeg bruger begge mine nades. Er det en midt nu? Eller går de rent faktisk B? Jeg tror, at de har givet op på den umiddelbare A. Der er midten. Der var midten. Så hvad så? B eller? Jeg rykker i hvert fald B her. Det er 100. Yep. Åh, det kunne være fedt, hvis de ikke fik plantet. I alt for mange. Jeg kan høre steps til højre for mig. Det er noget rigtig lort. God flash. Ja, jeg havde hørt stepsene. Men igen, de var også tre, så jeg kunne ikke bare... Okay. 13. Jesus. Jeg har lyst til at gå B igen. Fordi den fungerer for dem, den B der. Jeg synes ikke, deres A har været god overhovedet. Køber mig lige kit. Jeg synes virkelig ikke, deres A har fungeret. Det er deres B, de får til at virke. Wow.
Var det så ud på A. Så fik de selvfølgelig snipet en ud på A. Spørgsmålet er, jeg kunne høre Molos op i window. Nok fra midt. Ja. Nej. What shit, jeg tjekkede lige kortet. Hvor han skød fra. Stærkt, mate. Jeg tjekkede lige kortet, hvor han blev skudt fra. Ej, nej. Ej, hvor er det sindssygt. Så taber vi den her. En mod to. Planter bomben. Nu går jeg ud fra. I ved i hvert fald, hvor du kommer fra. Det er ikke helt dumt, men nu har du godt nok et kæmpe problem. Og så han er i spawn. Han er i spawn. God smoke, god smoke. Ved du, hvor den er? Du har kæft. Wow, fandme godt forsøg. Rigtig godt forsøg. Rigtig godt forsøg. Okay. Yikes. Så 14-13 til dem. Og jeg hader at være te på det map her. Jeg hader det. Jeg synes, det er så svært. Kør bare AK. Hvorfor har jeg ikke mit frontside misty skin på? Hvad fanden sker der for det? Hvad gør vi? Vi har nogen, der kigger af her. Vi har faktisk 3 af. Nå, der bliver nated godt på B. Det er fint. Vi skal alligevel ikke den vej. Ja, det skal vi så, for nu kommer de løbende fra A. Wow. Altså, umiddelbart virker bare bedre. Det var fandme sindssygt, det der. Jeg har vel langt bedre score end ham, men hold kæft, den AWP der, den får han altså rykket nogle boys rundt med. Det gør han altså. Wow. Det er sindssygt. Det vildeste at tænke på, det var faktisk det her game, det var jeg parat til at trykke stop med at optage og quit, for jeg ved ikke hvor lang tid siden. Og nu sidder vi her stadigvæk. Vi er 48 minutter inden. Wow. Det er lige pludselig blevet til en 2-2. Det er blevet til en 2-2. Det ej, det er ærgerligt. Det er hvad det er, det er ærgerligt. God flash. At den HP. 25 sekunder tilbage. Vi prøvede virkelig hvad vi kunne. Nu er der match point. Og jeg tror godt vi ved hvor det her det går hen af. Jeg kan høre sekundviseren tikker. De sidste gange vi gjorde hvad vi kunne. Men vi ved godt hvad det her er, boys. Det her det er GG. Det er hvad det er. Det er det, hvad jeg skal ikke, det GG. Det er, hvad det er. Lad os håbe ham der med M4'en, han tropper op her igen. Det må han gerne. Ham der... Eller nej, han havde jo sådan... Ej, ham med AWP'en, mener jeg. Der er en oppe i window. Nej, han er short. Der er en her. Et eller andet sted. Nu vil vi lige se hvad der sker her. Noget af røgen. Holy shit, nice frag. Der er simpelthen en bad boy der kom bagfra. Godt noget at stjøbe ham. Okay. Vi kan jo gå både A og B her. Sniper gang. Let's go B. Activated the bomb. Bomb has been planted.
Nice. Okay. Ja, ja. De får matchpoint igen, men vi hænger godt nok i, mand. Er du sindssyg? Det var altså også Gagak, ham der, han... Der var en, der skød ham, der kom bagfra igennem spawn. Det havde jeg ikke lige regnet med. Hvis ikke han var blevet skudt, jamen, så ved jeg sgu ikke, hvad der var sket. Pretty nutty. Okay. Stadig i live. Jeg tænker faktisk, at jeg lige prøver at kigge her. Okay, der kommer en smoke. Jeg ved, om det var en dude, der løb igennem palads, som han skød sidste gang. Kunne det jo nok godt være. Så de har matchpoint igen. Ja. Jeg bliver nødt til at prøve at forudse tingene nogle gange. Lærer fra runde til runde. Og ham der fra palads, han kunne ikke dyse. Fanden med skidt, jeg ikke rammer ham der. Sygt. Wow. Han fik to ham der, mand. Han er fandme god ved AWP. Med AWP. Hvor? Åh, oh, der. Er den sidste A eller B? 50-50. Tager et sats. Ja, jeg aner ikke, hvor han var. Ja, yeah, he's right to the, your left. On the boxes. GG! Wow! Altså med det her tempo får vi aldrig nogensinde en rang. Men det, jeg har faktisk lyst til at sige, at det ikke gør så meget, fordi... Hold da op. Nogle vilde kampe vi har her. Flest runder med 3 drab. Ja, det tror jeg gerne. Jeg spillede røven ud af bukserne her. 35-18. Den der døde mindst på serveren, den der skød flest på serveren. Men endnu en gang, så kunne det ikke ryste et win af sig. Så her sidder vi altså og mangler stadigvæk 8 wins bare for at få en rank. Just crazy. Absolutely crazy. Jeg skal lige se, hvorfor min sorterer kvalitet. Lidt træt af, at min Misty her er stat på T. Den er ikke lige i brug. Det er sådan lidt irriterende. Den var hård, den der. Den var rigtig, rigtig hård, den der. Men igen, jeg havde ret tidligt i sådan kampen afskrevet det som et win. Jeg havde sådan sagt til mig selv. Jeg var så tæt på at trykke stop med at optage, da vi var bagud med sådan 3-4 runder tidligt. Eller tidligt, vi var foran 5-1 eller sådan noget. Men så kom vi bagud sådan noget 9-6-5 eller sådan noget på et tidspunkt. Og jeg tænkte, det var GG. Men igen, aldrig give op. Aldrig give op. Satme ærgerligt. Men måske en af de bedste CS-kampe, jeg har spillet nogensinde. Jeg håber, I vil like.